var bare en prøvehund.
Nu er vi oppe og have et op fra oven af. Hvad siger du?
Nej. Nu får bare hen og rulle. Boy.
bruger bedst, tror jeg, at man har. Du er træt, Ole. Det er også lige den. Du snakker jo rækkerne jo for Dævland. Du skal ikke snakke med næverne. Thank you.
kører med undervognen, ja. Herude? Ja. Ja, for sker der noget, som stikker ind, så er det jo ikke. Jo, så skal jeg bare købe den. Købe den 200 meter på, kan man gå. Nej, den anden vej, fordi så er det... Vi har jo en reaktionstid, hvis du går i stående, når du skal lave en bund til. Hvad vil jeg bare her? Vi har noget. Yeah.